Nogle af de afgørende megatrends, som den rigtig bevidste forbruger vil følge, det er for det første, at det er digitaliseringen virkelig afgørende. Så er det klima, og så er det, kan man sige, ressourceforbrug. Det er nogle af de ting, som de bevidste forbrugere holder mere og mere øje med. Så i forhold til det, så skal vi kunne levere de produkter, som kan leve op til det, som forbrugeren efterspørger. Og det vil sige i høj grad økologiske produkter, produkter, som er ansvarligt produceret i forhold til emballering, som kan genanvendes osv. osv. Det er også virkelig afgørende. For en detailspiller i markedet skal skabe holdbar vækst og hele taget skal vækste sin forretning, så er der mange ting, vedkommende kan og skal gøre. Men en af de ting, som jeg gerne vil have lov til at fremhæve, det er hele det her, den her omnichannel megatrend, som er så sindssygt vigtig. Det her med vigtigheden i at skabe meningsfulde og sammenhængende oplevelser for kunden på tværs af platforme. Det her med, at vi som detailfolk skal kunne genkende vores kunde, ligegyldigt hvor vi møder kunden. Og det gælder i den fysiske butik, det gælder online, det gælder via mobilen, det gælder alle steder. Kunden skal kunne afhente sit produkt, hvor kunden har lyst. Kunden skal kunne lægge en ordre online for at hente den nede i butikken, skal kunne lægge en ordre i butikken for at kunne få sendt den hjem. Vi skal i høj grad tænke rundt om kunden, og så skal vi tænke data. Fordi multichannel er noget, vi har talt om i en årrække, men nu snakker vi altså omnichannel, og en helt stor differentiator og differentiering mellem de to begreber er, at omnichannel drejer sig om, at vi som detailfolk har al data til rådighed. Vi kender kunden ligegyldigt, hvor vi møder kunden. Og det vil sige, at i vores callcenter, når en kunde ringer ind, jamen så ved folkene i vores callcenter, at kunden er en kundetype, der åbner sit newsletter, og hvor tit. Hvornår er kunden sidst logget ind? Hvad har kunden sidst købt? Og hvor meget og hvad osv. Så den her omnichannel approach er ekstremt vigtig. Men ud over det i forhold til sådan bæredygtighed, altså helt inden til benet i forhold til begrebet, jamen, så er der ingen andre steder end som i detail, hvor vi bliver mødt af så mange forskellige kunder. Når vi snakker business-to-business forretning, så har vi jo typisk større og færre kunder. Men i detail, der bliver vi mødt af masser af kunder hver eneste dag. Og de her slutbrugere, de er altså ekstremt gode til at se igennem vi virksomheder, de historier, vi fortæller dem, og de produkter, vi har, de priser, vi går til markedet med. De scanner lige produktet, så kan de se, at det er nu en konkurrencedygtig pris i forhold til en anden butik. Hvor de jo produceret den? Er der nogle dårlige historier på nettet omkring den her butik, eller omkring det her produkt osv.? Så om vi ved eller ej, så bliver vi nødt til som detailfolk at være skarpe på vores værdikæde. Vi bliver simpelthen nødt til at opføre os ordentligt. De største megatrends, en detailhandler skal kigge på og observere og lære og dykke ned i, det er for det første digitaliseringen. Altså det er det allervigtigste. Altså der er vi lige startet. Altså vi står, det er før industrialiseringen, vi er lige startet. Det bliver, altså det går kun én vej. Altså det bliver kæmpestort. Så skal han kigge på omnichannel, eller hun skal kigge på omnichannel. Udover det, så skal vi have styr på vores værdikæde. Men så skal vi også anerkende, altså specielt kommende fra Danmark, at vi via den bæredygtige, gode historie, husk det, den gode historie skal have en konflikt osv., virkelig kan differentiere vores retail-platform. Der er andre megatrends, for eksempel at hele midtsegmentet inden for de fleste detailsektorer bortfalder. Det her med, at vi skal supersize eller specialize. Så jeg vil nok som detailhandler, nu er jeg selv detailhandler i en række af markeder, og vi fokuserer mere på specialiseringen, men altså enten specialiserer dig, eller gør dig stor. Altså enten er du Walmart, ellers er du den lille ostebutik nede på hjørnet. Dem, der ligger i midtsegmentet, de kan godt gå hen og få et problem meget hurtigt.